tager lige en af cheferne, der kommer ned. Ham er fedt. Oh my god. Hvad siger du? Ja, han er lidt passiv, ham her FC'en, vi har her. Han er vist rimelig ny, tror jeg. Vi kunne bare se, at der er en, der... Det er en channel, som er en af lederne. Han har kun noget at brokke sig. Nej. Hvad fanden?